Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 6 af min Parto Road to Glory serie. Og yes, således kan vi altså se holdet ser ud indtil videre. Vi fortsætter bare, hvor vi slap fra sidste episode. Og ja, lad os bare komme direkte i gang. Oh shit, her ser vi så holdet, vi skal op imod. Det her er et rimelig stabilt hold, lad os bare sige det sådan. Det skal nok blive spændende, men yes. Lad os du udfordringen op, let's go. Så er det Parto, der er igennem her. Parto, kom så! Skyd Parto! Ja tak, 1-0 til os! Hvor er det vigtigt det der, Parto? Yes! Parto tilbage! For satan, mand. Så er det igen Parto. Oj, Parto. Oj, lækkerier. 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 Come on, Parto! Stadig Parto! Hold da kæft! What the fuck? Well, Parto is back! Parto is back for real. Shit, man. Oh, ja. Jamen, godt så. Oj, Valdivia. Fortsæt, Valdivia. Han tager hele turen. Ja, tak. Oh, ref. Ja, tak. Straffespark til os. I'll take it. I'll take it any day of the week. Gult kort til pisscheck. Parto med straffesparket. Ja, tak. 3-0 til os. Parto hat-trick efter 20 minutter. Sådan skal det gøres. Come on. Jeg tror min modstander er rage quittet. Come on, Parto. Ja tak. 4-0 til os. Come on, Parto. Sådan der. Whoopty. What the fuck? Whoopty. Sådan. Ja, kan jeg 5 kasser Parto, så er det vist også fint. Så bliver det til 5 opgraderinger i hvert fald, så er det sådan lidt mere fair. I forhold til, hvis vi siger, nu han spillet hele kampen færdig, så altså... Med den måde, han spillede på i hvert fald, ville det have givet meget mening, hvis Parto har skruet 5 kasser, så... Ja. Jeg synes, det er lidt fair nok i hvert fald, så ja, den holder vi den på. Og vi er done. For satan, mand. Langt om længe. Det var... Ja. Ja, altså... Ah well. Fuck it. Det blev til 5 mål af Parto, og det vil jeg så sige 5 opgraderinger, så yes, lad os få styr på det med det samme. Yes, så er vi altså klar igen her. Vi kan se, at vi har opgraderet holdet med 4 faktisk kun nye spillere indtil videre. Vi kan så se, at vi har faktisk fået et fuldt rare sølvhold. Vi har altså opgraderet vores 2 centerbacks her. Først Felipe og Toloi, som ser begge to fuldstændig fantastisk ud, så det bliver jo super, end jeg kunne have noget ordentligt defense, kan man sige. Så har vi altså også købt selveste Gabriel, som mange af jer nok kender fra Karriere Modes. Han glæder mig rigtig meget til at bruge i hvert fald, ser rigtig, rigtig fint ud, også med de 4-stjerner skills, så det bliver lækkert. Og ude på højre midt har vi altså også Fadias her, som altså også har 4-stjerner skills. Så kan nok ikke lige fuldstændig fantastisk ud, men han har selvfølgelig pacen, så I'll take it. Og sidst, men ikke mindst, så skal vi altså opgraderet vores 5. spiller, efter som Parto scorede jo 5 mål, og det er altså vores første guldspiller, vi skal ind på hold. Der er sikkert nogle af jer, der har set ham her ligge ude på bænken lige siden episode 1 faktisk. Det er faktisk, fordi vi fik ham i vores starterpack. Og ham skal vi altså endelig have ind på holdet her, i stedet for Nilton. Boom. Og så har vi altså fået vores første, udover Parto selvfølgelig, guldspiller på holdet. Så yes, lad os bare komme ind i anden og sidste kamp i denne episode. Okay, ja, så er vi så vores modstanders hold i anden kamp i den her episode her. Det ser sådan, ja, rimelig stabilt ud i hvert fald. Sådan der, far, det er godt lavet. Videre til Gabriel. Gabriel til Parto. Ja tak, 1-0 til os. Og Parto med kassen. Stille og roligt. Sådan skal det være. What the fuck? What the? What? Jeg efterspørger lige mit forsvar en gang. Hvad fuck sker der for det? Han går bare gå igennem. Wow, okay. Yes. Parto. Oj. Parto, ind i banen. Ind i banen, skud. Ja tak. 2-1 til os. Parto igen, jeg ved ikke hvad der sker, men Parto han er bare fuldstændig i målhumør lige for tiden. Man er da sindssyg. Come on, Fabio. Come on. What the fuck, man? Well. F-
Fucking hell. Godt det der mål, mand. Hold kæft, hvor det godt sat det der. Shit. Fuck sake. Åh, det er vigtigt det der mål, mand. Come on. Tak skal du have. Kom så, Martinho. Pato? Come on, Pato. Er det hattricket? Er det hattricket, vi er ude i? Ej, han spiller bare sikkert af til Gabriel, der scorer i sin debutkamp. Og 3-2 til os. Sådan skal det være. Sådan der, Gabriel. Hvem har vi der i dybden? Det er Pato. Ind i banen. Stille og roligt. Ja tak. Hattricket af Pato. 4-2 til os. Sådan skal det gøres. Gabriel med assistet giver lige tilbage efter Patos assist til Gabriel lige før. Og der står så 4-2 til os. Fuldstændig fantastisk. Ui, hvor er det vigtigt det der. Skal vi lægge den der til Pato? Ja, det skal vi da. Sådan skal det gøres. 5-2. Jamen, hvad sker der for Pato i den der episode her? Er du da sindssyg, mand? Han har lige rettet op for alle de gange, han ikke har scoret i løbet af de andre episoder. På 2 kampe. Hvorfor fanden gik jeg egentlig ud med målmanden der? Det var da... Jeg ved ikke hvorfor jeg... Ja. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Oh my god, er du da sindssyg en redning, mand. Sådan der. Gabriel, ja, du er igennem. Du er igennem. Oh, det er fandme et rødt kort, det der, jeg er ligeglad. Det er rødt. Det der, det er rødt. Ja tak, ud med ham. Ud med ham. Jeg skal lige prøve at skyde på en anden måde med Pato nu. Okay, er det bare det, der skal til? Så har jeg prøvet sådan 20 gange indtil videre at lave sådan en jordspark eller en pis, og så skyder jeg bare sådan ganske normalt, så går den ind. Okay, godt så. Det er det, der skal til. Oh shit. Nå, okay, jeg sad lige og kiggede. Jeg sad lige og kiggede væk. Det er så bare en brud af det. Bum bum, sådan skal det gøres. Yes. To kampe, 5 kasser af Pato. Det er rimelig acceptabelt, lad os bare sige det sådan. Hold da kæft, mand. Ja. 5 opgraderinger. Let's go. Hvad skal jeg sige? Vi nåede kun lige at få det fuldt sølv, og nu er det allerede næsten fuldt non-rare guld, altså. Vi kan så se, at vi har opgraderet hele 5 spillere endnu en gang. Først her på kassen har vi altså opgraderet Netto. Som nok er den bedste målmand, vi kunne få overhovedet, som der er non-rare. Så det bliver fuldstændig fantastisk, og endelig en målmand, der rent faktisk er god. På højre bakken har vi altså købt Roger her. Ser stille og roligt ud, selvfølgelig. Hawk her, Roger, jeg ved ikke, hvordan jeg udtaler den. Så fint og god, selvfølgelig. FIFA's pace, god defensive status osv. Stille og roligt, bla bla bla. Det samme med Vendel her igen. De ligner bare 2 kopier af hinanden. Det ser fantastisk ud, så yes, det bliver dejligt at prøve at bruge dem. På venstre midt har vi altså købt selveste Michel Bastos her, bedstet for FIFA 12, bedstet for FIFA 13 var han også faktisk rimelig sindssyg. Ham har jeg altså virkelig savnet, han var der faktisk ikke med i FIFA 15. Nu er han altså tilbage. Og han er altså tilbage med et brag. Se de fantastiske stats, han har på sig der. Ham glæder mig i hvert fald til at komme i gang med at bruge. Og sidst men ikke mindst har vi altså opgraderet vores CDM her, William, ser fuldstændig fantastisk ud. 80 fysik og 78 forsvar, ser altså rigtig god ud på sådan en, hvad hedder det, CDM. Det er selvfølgelig ikke så høj igen, men altså, I'll take it. Det går sgu nok, så yes. Jeg ved godt, at jeg normalt spiller 3 kampe i hver episode, men jeg tænker, hvis jeg tager en tredje kamp nu her, så kan det, altså lige så godt, så kan jeg lige så godt gå hen og blive færdig med serien. Om sådan 2 episoder eller sådan noget, og så jeg korter altså ned fra nu af til kun 2 episoder, så vi altså lige får lidt mere fyld på serien her også, fordi det er som om næsten først lige er startet altså. Så ja, vi nøjes altså som sagt med kun 2 episoder her, og så må vi se ellers, hvad det bliver til. Så yes, det var sådan set det for denne episode her, så ja, så er det jo ikke rigtig andet at sige end at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nød den. Subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses. Oh, my God.